enkelt ud, når Sensei kaster rundt med sin elev. Det ser også lidt brutalt ud, men det er det faktisk ikke. Det de ser her er hverken karate eller judo. Det er aikido. Aikido bygger på et ældgammelt japansk selvforsvarssystem. Det handler om at undvige et angreb frem for at angribe. Når aikido-kæmperen forsøger at undvige angrebet, benytter han sig af, at modstanderen mister balancen, og samtidig vender han modstanderens kraft mod ham selv. Jo større angriberen er, jo lettere er det at kontrollere ham. Det er svært at lære aikido. Det kræver tid og teknik.